Fortællingen handler om Noah og hans tre sønner. Noah han har sådan en vingård, hvor han producerer vin, og så er der en aften, hvor han vælger at drikke en hel masse af det her vin. Han drikker sig fuld og løber nøgen rundt inde i sit telt. Det hører Kam, Noahs ene søn, så, hvor han løber ind til faren og ser ham danse nøgen rundt. Han slår sig til sine andre to øh, brødre, der hedder Sem og Jafet, og de går så også ind i teltet, men de har ikke lyst til at kigge på faren, fordi at han er nøgen. Så de går sådan baglæns ind i rummet for at lægge noget tøj over ham, og han falder sig i søvn. Næste morgen så finder han ud af, hvad der er sket, og han bliver rigtig sur på Kam, sønnen, som var derinde først, og fortæller ham, at han forbander hans søn og hele hans slægt. Hver af sønnerne de fik så uddelt en verdensdel. Jafet han fik Europa, Kam han fik Afrika, og Sam han fik Asien. Dog er vi meget i tvivl om, hvem der fik hvad, fordi da Asien og Afrika det fremstår meget utydeligt her på det her kort. Ja. På det her kort fra 1493 kan vi se de tre verdensdele, man kendte dengang. Man kan se Europa og Asien og toppen af Afrika. Man kan ikke se Amerika her, for der var det ikke fundet endnu. Man kan se, at kortet er helt forvrænget, både i størrelsesforhold og i den måde, det sådan er lavet på. Og man kan se de tre sønner i hjørnerne, hvor man kan se Jafet, Sem og Kam. Og vindene de puster ud over hele verden. På det her kort fra 1529 kan man se Amerika, fordi det var efter det var blevet fundet. Og man kan se de ruter, de sejlede fra Portugal og Spanien, så kan man se, hvor de sejlede herover af. Og det er meget mere præcist end det andet. Man kan se størrelsesforholdet med Europa og Afrika, og er meget mere præcist og meget mere sådan rigtigt. Man kan stadig se, hvordan det er lidt sådan, ikke rigtigt her, specielt her ved Danmark og Europa. Man kan se, at de også har kompas her med nord. Og et andet sted, hvor det ikke helt er rigtigt, det her over ved Arabien, hvor det går igennem her i virkeligheden. Det er mest rigtigt herude fra kysterne, for det var sådan, de fandt ud af det ved søfartsrejserne. Så det er helt klart det mest præcise, og det er inde på land. For eksempel her i Afrika, det er mere baseret på gætteri og myter. Ja, og i 1493, altså der var det første verdenskort, der fulgte man Bibelen blind, hvilket man skal se på verdenskortet. Man kender ikke så meget til meteorologi, hvilket også derfor, der er ligesom et billede af hovederne, der puster vind. Ikke fordi det er nødvendigvis det, man troede på, men man kendte heller ikke andet. Så efter man fandt Amerika, der ændrede verdensbilledet sig. Det var en helt ny verden, og det var en verden, som Bibelen overhovedet ikke havde oplyst om. Og så begyndte man at tænke på, at hvis ikke Bibelen havde ret i det, hvad kunne den så også tage fejl i? Man begyndte at tvivle på Bibelen og lede efter sandheden i andre ting, f.eks. bøger.